Jeg hedder Carsten Lauritsen, og jeg glæder mig til at deltage i Stresskonferencen 2024. Særligt fordi jeg skal på podiet og få lov til at fortælle om pointerne i min bog Lad det gå langsomt, hvordan folkestyret fik stress. Og der vil jeg komme med min analyse af, hvad er det, der går galt på Christiansborg, når historisk mange folketingsmedlemmer skifter parti, bliver løsgængere, eller går ned med flaget og får stress, inklusiv partileder. Hvad betyder det for lovgivning, hvad betyder det for vores samfund, men mere vigtigt, hvad kan vi gøre ved det? Og en af de ting, jeg vil pege på, er, hvordan at man kan arbejde langsommere, men mere effektivt. En af nøgleområderne, kernerne til det er psykologisk tryghed for medarbejderne. Hvis man er tryg, når man møder ind på arbejde, så præsterer man mere, end hvis man er utryg. Det gælder i politik, og jeg tror også, det gælder i mange andre sektorer. Det glæder mig til at fortælle mere om på Stresskonferencen 2024.